Nordisk Frihed har stillet det her forslag om en kortlægning af fænomenet genopdragelsesrejser, fordi det er et stort fænomen i Norden, og det er et problem, som vi er nødt til at adressere også i nordisk regi. Og det forekommer for os en anelse absurd, at vi godt kan blive enige om forslag, der handler om klimapolitik i et ligestillingsperspektiv, men ikke kan blive enige om et forslag, der handler om en kortlægning af det her uhyrlige fænomen, hvor børn bliver sendt til islamiske mørkelande, udsat for psykisk tortur og mishandling af islamiske mørkemænd. Et fænomen, som i dag eksisterer i Norden, og som vi burde kunne adressere på tværs af de nordiske lande. Vi synes, at det er helt åbenlyst, at det her er et grænseoverskridende problem. Et problem, der kræver erfaringsudveksling og kræver samarbejde. Og derfor er vi meget forundrede over, at man ikke kan støtte det her ellers glimrende og fornuftige forslag. Tak for det.